så vi kan gøre det. Wow, yeah! Nu vil jeg gøre dig til en rigtig mand. Nu skal du lære det, hvad du kan. Og du betaler med en masse gråd og svind. Nu skal vi se, hvad din krop kan tage. Og lange pauser er der ingen af. Hvad vil jeg få, når silkerummen presses ned? Men jeg ved, hvordan vi gør dig til en kriger. Og ikke et slap lille kvej. Nu skal der dyr lære dig. Men det er kun den generelle information. Her er nogle af de helt specifikke ting, du kan se frem til i din træning. Nu skal du op ad en rampe med spændende vand i. Svingen og flakken.